alle sammen, og velkommen til den her video. YouTube. Ja, YouTube. Og især dig derude med master. Med master top 1. Du må også gerne følge med med master top 1. Fordi, fordi mig og Mere Master Top 1, vi har fundet på nogle videoer. Han har sendt mig en mail, om vi skulle lave en video sammen. Så men nu skal vi først lige spille det her som sædvanligt. Og så på hans kanal, så vil der nok være nogle videoer sammen med mig og ham. Nå, men vi rykker lige den her, og vi skruer op her. Som sagt, mit navn er Frej 00. Louding, louding, louding. Kom nu. Play loud game. Godt. Select pillow, climbing. Og som sagt, jeg er rigtig god til at lave den her tycoon. Den her tycoon, den er bare for fed. Holy, hvad skete der dog der? Nå, nu skruer jeg til lidt ned på den. Jeg har lidt over 5.000. Lad os se her. Så vi købe en hackingstation? Nej, det har vi jo ikke. Det har vi jo ikke råd til. Det er fordi data, den er taget. Vi kan købe en chili. Ej, ved I hvad, jeg bare gør? Du, på ting, på ting, der er på ting og på ting. Der er kun 370. Yes. Men lad os gå herud og se, hvor godt det går. Og jeg får penge for, at mine kloner de dræber nogle andre kloner og nogle mennesker. Der er en i tycoonen, der mangler. Ej, skal vi prøve at se, om vi bare kan have to tycooner? Det ville jo være en rigtig god idé. Ej. Hoppe, hoppe. Altså, hvorfor ved du ikke? Nå, det ved du ikke. Nå. Men, ja. Lad os løbe herhen. Og Laura 75. Nej, 754 H's base. Ved I hvad? Lige. Hoppe. Hoppe. Du skulle meget gerne dø. Du skulle da ikke. Hoppe, hop, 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 så undgår vi at få 3. Prøv at se, om du kan dræbe mig. Se fed. Vil du dig ind og gøre det der? Nu kommer min klon heldigvis. Vi ser et små lille skattebaby. Ej, er jeg en noob? Nej, jeg skal da ikke lægge mig ned på kulpen. Ja. Nu vil jeg prøve at kontrollere mine pjoner. Se,
kontrollere dem. Jeg kontrollerer min klon. Alle de døde. Jeg går over til hende der, Laura. Laura Prudt. Hoppe. Hey, vent lige lidt. Jamen. Godt. Men nu har jeg en anden idé. Mine kloner, de skal jo have det her. Poting. Kom. Godt. Så går jeg også lige med den her. Fordi mine kloner, de skal bare have det. Godt. Tryk. Mine kloner, de skal have masser af det her. Tryk. Og de skal også have sådan en her. Tryk. Og den her. Så lad os se, hvad der sker med den klon. Yes. Min øjne. Nå, men jeg synes altså ikke, vi skal tage de der dumme svær. Jeg synes, vi skal tage de originale. Nemlig energisvær. Nå ja, vi skal jo fight med det. Vum. Og jeg skal også have den her. Ja, men jeg skal også have den her. Vum. Sådan der. Er I klar? Vi starter med at indgribe den her NPC-klon. Nej! Hvorfor døde vi? Jeg tror, det er bedre, hvis jeg forvandler mig til en klon. Så er der ikke så mange, der lægger mærke til mig. Nå, jeg synes, vi skal købe noget. Space chip. Aha. Nå, lad os så gå op. Hvad? Nå. Aha. Nu kan vi op på mit tag. What the heck? Jeg kan vælge alle de... Ham der er robotten, den der robot, som jeg slår med sværet mod. Ham er jeg ven med i Roblox, men nu har han ændret skæren. Nu prøver jeg at gå oven på min egen figur. Godt. Er I klar? Nu forvandler vi os til en ninja. Nej. Øv. Wow. Der er fight mode. Jeg skal lige prøve noget her. Jeg kan da jo her. Nå, jeg synes, vi prøver at gå ind i den her galakse. Wow.
som slut. Nej. Sådan der. Ej, jeg har sgu ikke helt styr på det. Det synes jeg ikke, vi skal betale for. Sådan. Nej, vi må ikke støtte det, vel? Nej. Jeg er altså lidt nøb til det her. Nej. Kryds. Wow, det kommer højt der. Wow. Nå, jeg skal herhen. Nej, skal jeg bare af. Så prøver vi at komme ned igen, hvis vi da kan. Ned. Ned. Nå. Sådan. Nu klipper alt. Nej. Nå, vi går ud af min tycoon, og så kommer vi lige om lidt. Ja, hej. Godt så. Ej, vi er døde. Nå. Vi prøver igen. Nå. Kan du ikke lige skrubbe ud af min tycoon? Nå. Der står så mange ting på min computer. Der står alle mine monies. Så jeg må hellere væk. Hvad er det her? Klonsen. Nå, vi prøver altså lige at gå her. Og så er der noget, jeg vil vise jer. Det er et andet. Nå. Det er 5 timer siden, at du skal 5 minutter mere. Ja, jeg hører. Så prøver vi noget. Godt. Så
måske. Luxem's place number. Chokolade. Det tager rain. Nej, hvorfor kan jeg ikke komme der? Så jeg er den mest professionelle. Fra 0-0. Kan I se det? Jeg står her på listen. Jeg står lige der. Lige der. Fra 0-0. Hvor kommer mine klokker? Hvor er mine klokker? Hvorfor vil min figur ikke komme derind? Ja. Nå. Nå, vi går der tilbage igen. Og ja. Så synes jeg altså bare, vi ses. Og ja. Og især dig med Master Topben. Vi ses. Hej.